Kære Avnsbjerg-kunder, og også jer alle sammen, der ikke er blevet det endnu, men måske bliver det. Vi har gang i at flytte vores rammer lidt. Vi har i mange år, det passer ikke, 2 år cirka, vidst at vores Suzuki Mazda-afdeling ikke kunne blive, hvor de var. Så nu er step 1 med at flytte værkstedet til Platinvej 3. Det er vi færdige med. Der er en hel del endnu. Velkommen til Mazda Suzuki-kunderne på Platinvej 3. Som I kan se, er vi ved at lave klar til lidt flere parkeringspladser. Så der er godt med plads og ikke for meget panik, når alle kunderne kommer om morgenen.